Ja, du ser nu film 1, som er din første introduktion til Politikens skriv til avisen. Det første man skal gøre, det er selvfølgelig i sit Google søgefelt at skrive for eksempel Politiken redaktionen. Det har jeg gjort, og så får jeg sådan et søgefelt her. Så kommer jeg ind og vælger start redaktionen. Så skal man selvfølgelig logge ind med sit Unilogin, og det har jeg allerede gjort her. Det skal vi ikke se nu. Det man gør nu, det er, at man går ind på dine aviser. Og der er oprettet en avis til jer, så I vælger bare jeres avis, upload to scan. Så kommer man ind på og ser den avises her forskellige redaktioner. Og det står herovre geografi, historie, kultur, og vi kan scrolle ned, motion og sundhed og sport, turist, info. Og I kan se at nogle forskellige navne placeret på de forskellige redaktioner. Man kan så finde sit eget navn og så vælge besøg redaktion. Så får man et nyt skærmbillede her. Og det er det skærmbillede vi ser her. Det er det at I skal arbejde i. Det er det hver redaktion skal arbejde i. Det første I skal gøre, og det er jeres lektie til på mandag, det er at I skal have set hver enkelt fasefilm hernede, som er til hver af de faser heroppe. Når jeg går ind på avisens profil, så er der så med en fasefilm, planlægning, en ny fasefilm, research, det samme, og så videre. Hvis den som her ikke er at finde, så skal man bare trykke herover fasefilm, så er den lige hernede. Ganske enkelt. Så det skal I sørge for at få gjort til mandag, så I har styr på de her. God fornøjelse med det.